Ja, så tænker jeg, at vi er kommet dertil, hvor vores lille testlab er ved at være på plads, og vi har fået de her maskiner op at køre. Bare lige sådan for at prøve at opsummere det, så handlede det jo om, at vi fik de her maskiner installeret med lidt forskellige, de her 3 maskiner, vi har her i midten af billedet. De her Ubuntu-server, dem fik vi installeret med 3 forskellige netkort, og hver netkort havde ligesom en funktion. Det første, det som hedder Ethernet 0 her, det var det netkort, der nattede på vores internetforbindelse, og dermed gjorde, at vi ligesom havde forbindelse udad til verden. Så har vi host-only-netværket, hvor vi satte det her optional true ind, fordi at så vil bootnext stå og vente på den. Vi satte DHCP-service til false, og vi satte en statisk IP-adresse på det her host-only, sådan at vi kunne SSH til den her maskine. Og så det sidste netværkskort, internal netværk, definerede vi som den her, vi vil bruge til at kunne lave et internt netværk, som var isoleret, altså det grønne hernede, det grønne netværk, internal netværk, som vi kunne lave nogle optagelser på og ellers arbejde med. Så hvis ikke man sådan føler, man er lige helt der, så er der i hvert fald de her 4 videoer, man lige kan genbesøge og få en mulighed for at få sit lille testlab installeret. Men det her vi vil bruge tid på i den her, det er nu at prøve at kigge på nogle af de her første faser i det vi kalder offensiv sikkerhed eller offensive security, ethical hacking, pentesting. Der er mange navne for det, men jeg tænker, vi skal lige have startet vores lille lab op her. Så hvis nu jeg lige kan vi lige holde øje med, hvordan det går samtidig med her. Så nu vil jeg lige benytte mig af muligheden for at bruge de her terminalkommandoer. Så det var vbox manage list, og ja, det er jo her de sidste de sidste 3 maskiner hernede, jeg vil drage nytte af, de her Ubuntu'er. Lad os lige prøve at se running VMs. Der er ikke nogen, der kører i øjeblikket, så lad os lige prøve at få startet dem op i det her headless mode. Så vi starter lige med A, og så kan vi jo sådan prøve at lægge mærke til, om der sker noget herovre. Nu begynder den sådan at restore den, og herover der begynder der også at komme noget. Jeg har savet den save state, så de skal ikke til at boot op igen. Og det samme for, prøver vi at tage B her, lad os prøve at gå over og se. Den er også allerede ved at restore til fuld, og lad os få C med også. Så skulle de jo sådan set gerne være kørende, og jeg har identificeret mine netkort hernede og sørger for at internal netværk her og den her kan jeg så se, at der har jeg et andet net, så der vil jeg lige gå over og sørge for, at det net stemmer overens med det net, jeg bruger i de andre. Så internal net og internal net. Godt. Så lad os få forbundet til maskinerne, og lad os se, om det ikke kan lade sig gøre via de her profiler, jeg har lavet. Så A, nu må jeg logge ind på den. Det ser nogenlunde fornuftigt ud. B, det ser også fornuftigt ud, og så må vi krydse fingre for at C også fungerer.
det ser også ud til. Så nu har jeg de her 3 forskellige maskiner. Jeg har lige givet dem lidt forskellige farver, så vi kan sådan identificere, hvad for nogen vi render rundt i her. Hvis vi lige prøver at tage den fra en ende af og se hvilke IP-adresser der er gældende her, så kan jeg se, at mit sidste ENP0S9 netværk hernede, det fjerde, den der hedder 4 hernede, ikke har en IP-adresse, og det er fordi, at jeg satte den til DHCP til false, men jeg ved godt, at I satte så jeg er nødt til lige at konfigurere dem her, og det var ved hjælp af den her IP address add, så vil jeg gerne have 10.10.10.10/24, da det var min A-maskine, ENP9. Lad os prøve at se, hvad den siger til det. Det så ganske fornuftigt ud, så skal jeg bare have gjort det samme ved B. Jeg lige prøve at se, bare lige for en god ordens skyld, hvad det er. Den har heller ikke nogen sudo. Sudo. Det kører. IP address add 10.10.10.10/24/24. Og det var 9. Ja, IPCA. Lad mig lige se, om jeg kan pinge 10. Det kan jeg godt. Og så går vi videre til C. IPCA. Det samme er gældende her. Sudo IP address add 10.10.10.30.24. Og det var 9. Og lad mig se, om jeg ikke kan pinge 10.10.10.20. Det kan jeg godt. Så kan jeg formodentlig også pinge 10. Og det kan jeg. Så er mine maskiner, de 3 maskiner forbundet. Og det her netværk, hvor jeg har det grønne netværk hernede, er nu etableret. Så hvis vi lige går over her og kigger på de her faser, jeg talte om i forbindelse med offensive security, pentesting, ethical hacking, så har vi det sådan de 5 faser, og jeg har lige grade noget ud her, fordi det er ligesom det, der vil, det hele vil egentlig blive dækket i pentest, men i hvert fald de sidste 3 steps her, og selvfølgelig også de første 2, så vi snitter sådan lige overfladen af nogle af dem, så vi vil kigge på den her rekognosceringsscanning metodikken her, og en af dem, der er med til at ligesom sætte terminologien og metodikken, er blandt andet det her Certified Ethical Hacker fra EC Council, og der kan vi se de her faser: rekognoscering, scanning, gaining access, maintaining access, og så covering tracks. Det der er interessant ved at prøve at kigge på de her passive active reconnaissance, altså indsamle information om et target uden at kompromittere et eller andet barriere, og sørge for, at der ikke er nogen, der opdager det. Så den her informationsindsamling kan gøres ved at sniffe på netværket, og enten passivt eller direkte lidt mere aktivt, altså om at få fat i, hvad er det for nogle IP address ranges der er, hvad er det for nogle konventioner, der bliver brugt af navne, er der nogle services, som er skjulte, og så videre. Så egentlig, som der står her, a hacker watches the flow of data to see what time certain transactions takes place. Så det handler om at kan opsamle det her
trafik og ligesom få hoved og hale i, hvad der sker. Og når man sådan ligesom går over i den mere aktive reconnaissance, så udsætter man sig også for en større risiko for at ligesom blive opdaget. Men scanning er jo en vital del af det her, også den, der ligesom har fået overskriften på den anden fase, altså mappe et netværk, portscanner, examining. Så det er ligesom det der er interessant her. En af de ting, som man har gjort, man gør brug af, og det er de her ping sweeps, hvor man ligesom kan få et billede af, hvad der er online, og jeg har jo allerede brugt en ping, altså en Internet Control Message Protocol, ICMP, hvor jeg ligesom kunne afgøre, at jeg havde konnektivitet til mellem de 3 maskiner, og det kan jo bruges, og det der står her, som siger, at det kan gøres hurtigt, og det løber parallelt, så kan vi ret hurtigt få et overblik over nettet. Hvad er det for et netværk, vi er tilkoblet. Men i mit tilfælde, eller i vores tilfælde, er der jo ikke så mange maskiner, men det ved man jo aldrig rigtigt. Nu vil vi prøve at kigge på nogle af de her værktøjer, vi kunne bruge, og et af dem kunne for eksempel være NetDiscover. Så lad os lige prøve at gå ind og se, om vi kan finde noget om den. Så NetDiscover er et af de her værktøjer, som er inkluderet i Kali-distributionen. Så har man den installeret, så skulle man gerne allerede have af den. Og det den gør brug af, det er de her ARP. Vi også har kigget på de her Address Resolution Protocol. Så den gør brug af dem her. Så lad os lige prøve at kigge på, om vores maskine den har det her værktøj. Så hvis nu vi lige går over på, lad os lige clear her. Lad os prøve at gå over og se. Det var NetDiscover -help. Lad os lige se. Den var der ikke, men den siger jo så til os, det er muligt at installere den med den her kommando. Så lad os lige for en god ordens skyld sudo apt update. Og så kan vi sudo apt install NetDiscover. Så skulle den gerne installere den. Og lad os prøve at se. Sådan. Så har vi et billede, der ligner nogenlunde det, som er beskrevet her på Kalis hjemmeside, og vi kan gå ind og læse lidt mere her under homepage, hvad det er for et værktøj. Nogle gange er der enormt meget dokumentation, og andre gange er den lidt mere sparsom. Heldigvis har vi jo muligheden for i vores kommandolinje her at skrive man NetDiscover, og her får vi en noget længere beskrivelse af, hvad det er, der er interessant, og vi får blandt andet også de her flag heroppe, som vi kan sætte. Så det giver os muligheden for ligesom at finde ud af, hvad det er, vi skal bruge og arbejde med her. Og så kan vi ellers læse ned, hvad de forskellige betyder. Men vi vil jo da i hvert fald bruge device og range og så videre. Så lad os lige prøve at se, hvad vi kan udnytte den her til. Nu kunne man jo samtidig med lige prøve at sige, nu er det jo A-maskinen heroppe, jeg har installeret min NetDiscover på. Så nu vil jeg gå over på min C-maskine herovre, og lad den optage. Så nu skal vi lige... Så herover der vil jeg bruge TCP-dump. Sudo TCP dump interface enp0s9. Og jeg vil gerne have lavet en fil, der hedder first capture
Sådan, lad os se. Nu er den så begyndt at lytte på det her interface, og jeg kan gå herover, og så kan jeg prøve at køre min Passive Reconnaissance Tool, min ARP her. Så hvis jeg nu skriver sudo netdiscover, og jeg specificerer, at det er enp0 dis9, og mit range er 10, 10, 10, 0/24, for det var net-ID'et på det netværk, jeg ligesom har hernede. Ellers så vil den bare begynde at køre igennem. Så lad mig lige prøve at se, hvad den siger her, om den finder noget. Den finder sørge med 2 hosts her. Den fortæller mig, hvad IP-adressen den er. Den fortæller mig, hvad MAC-adressen er. Den har ramt dem her 2, og den giver mig også, en opløsning på, hvad det er for en vendor, der hvad skal man sige, har lavet, der har det her MAC-adresse. Det er sådan, at de første 3 her, det er det, vi kalder organizational, eller organizational unique ID. Så det tilfalder et bestemt firma, og de sidste her, den sidste del af den af MAC-adressen er fortløbende for det firma, der har uddelt den. Så jeg har altså fået en oplysning om, at jeg har 2 maskiner på det her net, og det passer jo meget godt. Hvis jeg så går over på min C, som har lyttet på det, og canceler ud af den, så kan jeg se, at jeg har optaget nogle pakker her. Se, der ligger også rigtig nok en fil der. Så den vil jeg jo gerne have ud og kigge på nu, for ligesom at få et billede af. Og der var det, at vi sidste gang viste at bruge Wireshark. Så nu vil jeg gerne have den her over på min hostmaskine og få den læst i Wireshark. Der er rigtig mange muligheder at gøre det på. Man kan lave shared mapper, man kan uploade den og så videre, men en af de metodikker, jeg bruger, det er egentlig at prøve at lave en SSH FTP transfer. Så hvis vi laver SFTP, og det var så mit brugernavn igen, og det var 192, 168, 56, og det var min sidste C-maskine 53, og jeg siger indsætter mit password. Så har jeg I kan se prompten der hedder SFTP. Lad os lige prøve at gøre sådan der. Der er sådan, man kan prøve at se, om man kan finde sådan et cheat sheet for dem, men LS, det giver mig en liste over, hvad det er for nogle filer, der er på det sted, jeg er kommet ind på min remote-maskine. Jeg kan se, at Remote Working Directory, det er home hand, så det passer jo meget godt. Hvis jeg så prøver at lave en lokal PWD, så kan jeg se mit lokale, altså på min hostmaskine, og min user og min bruger, det er så min Windows-maskine, så det passer også OK. Så nu kan jeg jo prøve at lave jeg kan prøve at se, hvad er der egentlig i min lokale her, så der får jeg en lang liste. Men det var egentlig mere den, der jeg var interesseret i at få over på min hostmaskine, så jeg kan prøve at get first capture net discover.pcap, og så begynder den at overføre, så skulle den gerne have overført den, så hvis vi kan laver sådan en her, så kan vi se, at sådan her omkring, der vil den være, vil vi få adgang til den. Så nu kan jeg så åbne den i Wireshark og kigge på, hvordan det ser ud. Så har vi den sådan der. Så prøver vi at gå i Open og se, om jeg ikke kan finde min user. Nej. Og hernede, First Capture Net Discover. Lad os prøve at se den. Så får jeg jo ellers et ret godt overblik over, hvad det er for nogle, hvad der er spyttet ud på det her netværk. Og jeg kan se,
at jeg har en destination herovre på FFFF. Det er min broadcast. Hvad er det for en source-adresse? Den ender altså på 72.2E73, så hvis jeg lige går over på min A-maskine og kigger et øjeblik, og lad os lige prøve at lave en... Så lad os lige prøve at se, om det ikke passer overens med, at 72.2E73 her, nede under mit sidste netkort, det er altså den, som står som afsender af de her ARP. Og jeg kan se Sender MAC og IP-adressen, den er så lidt skør, fordi at det var jo ikke 10.10.10.67 jeg sendte. Jeg brugte, I kan huske, det var 10.10.10.10 jeg satte. Så det er simpelthen en NetDiscover selv har valgt ud fra at prøve at sløre sine tracks. Så det kan man læse lidt mere om i manualen ved at bruge man. NetDiscover, så prøv at gå ind og tjekke lidt op på, hvad det vil sige. Så det jeg vil anbefale jer at gøre, eller det I skal gøre, det er at I skal simpelthen prøve at installere NetDiscover på en af jeres maskiner, og optage på en anden, og prøve at se, hvad det er for noget trafik I får ud. Og så vender vi tilbage til mere sjov.